Og overskudsmennesker, det er nogle mennesker, som, hvad skal man sige, har overskud. Og det betyder, at de har noget at give. Så nogle mennesker, de har underskud, det betyder, at det har de så ikke. Det er så forskel. Jeg vil sige, hvis jeg har en rigtig god dag, og kommer hjem, så kan jeg jo mærke, at jeg har overskud. Ja, man er helt urolig, man kan mærke det, det skal ud. Man kan ikke sidde hjemme og lade, som om jeg ikke har overskud. Det kan man simpelthen ikke. Man kan måske lige holde det nede, indtil der bliver dækket bord, men så... Det skal ud. Det skal ud, sådan er det. Man kan se på børn især, de kan slet ikke være deres krop, når de skal af med det. Vi har sådan lært lige at tøjle det lidt, men de skal ud. Ud og gøre noget. Masser af overskud. Afsted ud og gøre noget. Så dem, der har underskud, det er jo dag, det kender I godt, en dårlig dag, så kan man sidde hjemme og har underskud. Det betyder, at man er smadret. Ja, man kan helt smadret oven i hovedet. Man orker simpelthen ikke mere. Man er helt smadret. Det betyder, at man har underskud. Så hvis nu jeg har haft en dag, der giver underskud, og jeg har en hjerne, så skulle jeg sige til mig selv, sådan en dag, som jeg har oplevet i dag, den er givet underskud. Derfor så laver jeg den om i morgen. Ellers er man jo fandme idiot. Jamen tænk, en menneske kan stå op altså, til en dag, og så gør de videre, og så får de endnu en lorte dag. Det er for dumt. Så vi mennesker indad på den måde, at hvis jeg har underskud, så skal jeg møde nogen, der har overskud. Hvis jeg har overskud, skal jeg møde nogen, der har underskud. Sådan har vi mennesker med hinanden, og så sker det her sociale leg, vi bytter. Sociale leg, det betyder, at man går på arbejde. Og hele ideen med at gå på arbejde, det er, hvis jeg har overskud i dag, så kommer nogen, der har underskud, så får de. Og i morgen så er det omvendt, så deler vi med hinanden på den måde. Det er smart lavet, sådan jeg har lidt, okay, du får. Og så går livet jo med det, og har vi en god dag. Vi kalder det et godt arbejdsmiljø, det betyder, vi kommer. Godt arbejdsmiljø, det betyder, at selvom man ligger hjemme og er smadret og ikke orker noget, så går man på arbejde næste dag, fordi man ved, når man kommer hjem, så får mere energi. Hvis man derfor ønsker at blive hjemme, så er det fint, man har. Det er ikke godt. Men det er jo et valg. Det er jo et valg. Så deler vi, og det går lige op. Så kan vi have en kollega. Ikke hos jer selvfølgelig, men man kan have en kollega, der kommer hver dag. Og kun tager. En, som same kan suge al energi ud af en hel afdeling. Bare man ser ham eller hende om morgenen, så siger man, kommer hun igen for helvede. Og så er der nogle typer der, de bliver aldrig langtidssyge. De kommer hver dag. Jeg kalder dem energislugere. Kan I huske de gamle Nilfisk støvsugere, sådan en flot facon, sådan lidt bred nedom. Sådan tre små hjul, sådan man hiver, så piv det ind, når de kørte. Det er sådan nogen. Så kan man køre rundt lige så stille, så kan man mærke, at nu trækker det om ryggen. Så kan man se, at hullet er på vej ind, den suger for helvede. Det, der ligger dybest set for vi mennesker, som vi alle sammen gerne vil, det er jo, at hvis jeg skal være et menneske og have det gode liv, have et overskud, så skal jeg føle, at jeg er elsket. Jamen, det er bare det, det er. Elsket hele dagen, når jeg har overskud, når jeg kommer hjem. Lige moderere lidt, når man kommer hjem. Jeg vil elskes. Og der er kun én måde, man kan tømme sin hjerne på, og det er ud igennem munden. Det skal hele tiden huske. Der er kun én vej, og det er ud igennem munden. Og det skal ud. Hvis ikke det kommer ud, alt det, der er inde i hjernen, så kan det ikke komme nyt ind. Og så begynder man at synes, at gamle dage bliver bedre og bedre. Der er hele tiden vigtigt at komme af med det, og det er hele grunden til, at munden den sidder så tæt ved hjernen. Det er hele ideen, det er, det skal bare ud. Hvis man først og fremmest skulle bruge hjernen, eller bruge munden til at spise med, så har man sikkert sat en helt anden sæt og meget mere hensigtsmæt. Så hele ideen, det er bare, det skal ud.